Og så håber jeg bare, at I alle sammen er klar til at hjælpe både dem, der skal i konflikt, og dem, der måske skal i konflikt, så vi får en rigtig god konflikt sammen. Så hvis der kommer en knockout, ja, så er vi klar. Ja, det er jeg. Og jeg er så skuffet over, at vi ikke skal i konflikt. Jeg kommer fra dagplejen. Det er udpeget for første gang i historien, tror jeg, som serviceassistent, så det er vi da helt klar til. Vi må kæmpe for vores rettigheder. Jeg synes, at det er et angreb på den danske model nu. Det handler ikke så meget om løn, og det handler om den danske model, og den er tro, og den bliver vi nødt til at bevare.